Ja, vi har jo småtter, som ikke kan huske. Og min mor, hun har jo fortalt mig så meget om også fra hende unge dag. De jyske dialekter og dansk talesprog i Jylland. Det er omdrejningspunktet for arbejdet på Peter Skautrup Centret for Jysk Dialektforskning. Peter Skautrup var professor i nordiske sprog ved Aarhus Universitet. Jeg tænker mig, at der her i Aarhus er adskillige dialekttalende, som vi slet ikke behøver at rejse for at få indspillet. I begyndelsen af 1930'erne tog han initiativ til at begynde indsamlingen af dialektord i Jylland. Det var startskuddet til Jysk Ordbog. Arbejdet med Jysk Ordbog er i dag den vigtigste opgave på centret. Råmaterialet til ordbogen befinder sig her i sædelsamlingen og består af mere end 3 millioner sædler om dialektale udtryk fra 1700-tallet til 1930. De mange ord og udtryk er indsamlet via spørgelister fra over 4.000 personer og lydoptagelser fra næsten 1.000 informanter, født og opvokset i Jylland. Fra kartoteket begynder de jyske ord og udtryk deres rejse mod ordbogen. Sorteringen er en omfattende proces, der involverer lister over de forskellige udtryks geografiske udbredelse, betydning og udtale. Ordbogsarbejde, ja, det er stadig et håndværk. Herefter begynder digitaliseringen, som er en central del af redaktionsarbejdet, der betyder, at Jysk Ordbog løbende kan publiceres online. Hvor i Jylland brugte man for eksempel ordet hove på rigsdansk huske? Hvor brugte man varianterne hovsk og hovs? Og hvilke udtryk indgik ordet i? Kan du hove det med mig? Kan du huske det med mig? Nu er ordbogsartiklen endelig klar til at blive skrevet. Ordbogsartiklerne indeholder oplysninger om udtale og bøjning, etymologi, betydning samt noter. I begyndelsen af 2022 er der skrevet ca. 25.000 ordbogsartikler. 52% af Jysk Ordbog er således færdigredigeret og publiceret. Herunder artiklen om de adskillige jyske varianter af ordet huske. Ja, vi har jo småtter, som ikke kan huske. Og min mor, hun har jo fortalt, som ikke kan huske fra hende.